Lad mig fortælle jer noget, I allerede sikkert ved. Verden er ikke solskin og regnbuer. Det er et meget ondt og væmmeligt sted. Livet er hårdt. Når du står op, bliver du trukket ned. Og når du er nede, bliver du trådt på. Livet er ligeglad med, hvor hård man er. Men får jeg ned på jeres knæ og holder jer dernede permanent, hvis I tillader det. Det er ingen hemmelighed, at I vil komme til at falde. I vil komme til at snuble, og I vil komme til at blive skubbet. Men hver gang det her sker, skal I op igen, så hurtigt I kan. Lige meget hvor mange gange det sker, og fortsæt. For ingen, hverken jer, mig eller nogen anden, slår hårdere end livet. Men det handler ikke om, hvor hårdt livet slår. Det handler om, hvor hårdt I kan tage det. Det handler om, hvor meget I kan tage, og fortsætte fremad. Det er sådan her, man vinder, dreng. Hvis I ved, hvad I er værd, så gå ud og hent det, I er værd. Men I bliver nødt til at være villige til at tage de slag, der skal tages. Og ikke pege fingre og sige, at I ikke er, hvor I gerne vil have været. På grund af ham, eller hende, eller nogen anden. Kujoner gør sådan her. Er I kujoner lavet? I er meget bedre end det her. Lad os så gå ud og vise, hvem vi er. Lad os gå ud og vise, at vi ikke vil blive trådt på. Lad os gå ud og vise, hvad vi kan, og hvad vi står for. Og det har vi tænkt os at gøre i aften.